Der er kun 7 uger til det går løs ved fodbold-EM i Polen og Ukraine, og til den, i den forbindelse skal vi jo have en fodboldsang, der ligesom kan få os alle sammen til at stå sammen, ikke? Og rocke lidt med. Og præcis. Det her var faktisk lidt af den nye EM-sang, vi med hørte de to her. Men ikke at Jay. Der er altså ikke nogen, der kan se sig seje ud i fodboldtrøjer som de to. Ej, de er rimelig cool. Og faktisk her i aften, om lidt, der skal de på et pressemøde præsentere den her sang. Det er ikke helt endnu, men ikke desto mindre har vi en reporter på stedet, Merle. Du er jo derude. Det er jeg, og jeg har fanget Dennis Rommedal og drengene bag nummeret Nick & Jay. Og Dennis, jeg skal høre dig. Jeg ved, at du er kæmpe Nick & Jay-fan. Hvad er din dom over sangen? Jamen, som vi altid siger, udlandet er fantastisk. Altså, det er jo lige min musiksmag, og det er noget, jeg kan lide. Så det er mit ord for sangen. Og I har fået lov til at synge kor på sangen. Hvordan var det? Ja, det var rigtig godt. Jeg synes, vi var dygtige. Jeg synes, at vi lyder som professionelle sanger, så det var en positiv oplevelse for os at se, at vi kunne noget andet end at spille fodbold. Og hvad er det bedste ved at få lov til at stå og backe op der på sangen? Jamen, det bedste er, at jeg sådan set resten af mine dage kan sige, okay, jeg har spillet med på en sang, som de har lavet. Så det er det bedste for mig. Jeg kan måske, når jeg bliver ældre en dag, jeg sidder i en rullestol et eller andet sted og siger, okay, jeg var med mine drenge. Og du kan jo godt lide at sætte Nick & Jay på ned i omklædningsrummet, ved jeg. Kommer den her sang også på? Ja, men ikke kun i omklædningsrummet, men den skal vi nok høre mange gange i løbet af den tur, vi skal på snart. Og jeg skal høre, I har været ude og sige, at det rent faktisk er en ære at få lov til at lave EM-sangen. Hvordan kan det være? Jamen, så mange andre danske drenge er jo vokset op med fodbold, og dem, der rammer landsholdet ind og der, det er jo nogle helt specielle mennesker, der har altid været sådan en vis respekt omkring det, og det er noget, man har set op til. Så at lave soundtracket til deres og vores EM, det er en stor ting. Og nu har det betydet så meget for jer. Hvordan var det så første gang, I skulle spille sangen for landsholdet? Nej, måske ikke så fodbold. Altså, jeg vil sige, det var et sjovt lydanlæg. Den første gang, den tror jeg ikke, vi snakker om. Vi tager det gang for gang, minut for minut, dag for dag. Men det var en sjov oplevelse. Og vi glæder os helt vildt meget også. Det gør vi sgu. Og hvordan reagerede de, da de hørte sangen første gang? Jamen, de klappede, så altså, det må jeg sige, at jeg ved ikke, normalt så prøver vi ikke at forberede os for meget, bare tage det som det kommer. Vi har selvfølgelig snakket om, hvad fanden de ville sige, ikke? Men de klappede, og de klappede faktisk også anden gang, så det vil jeg sige, det kan ikke rigtig gå bedre. Han står her og voucher for det, så tager vi bare hatten af, og bare, vi er glade, mand. Der er ikke så meget. Og det er jo noget særligt at få lov til at lave sådan en EM-sang. Hvad er det, I gerne vil ramme i folk? Jamen, vi vil gerne få den der følelse frem, hvor man tænker, okay. Vi vinder alle sammen, ikke? Uden at lyde alt for klichéagtigt, så er det handler om. Altså, føle sig som nogle venner og kunne sige, okay, vi vandt lige meget, hvad end der sker. Så. Det håber vi. Tak skal I have.